alle sammen, at simulere om her. Jeg er her med frisbokskonkurrence i dag den 11. december. Jeg har Darnis med. Og Victor nede i målet. Vink, Victor. Ej. Frisbokskonkurrence. Først er skuddet Darnis. Jeg skal lige filme det ordentligt. Åh, oh, Darnis. Kan han gøre det i dag? Det kan han ikke. Okay, prøv. Skud for fanden. Ronaldo. Misser. Ikke. Jo, hvad gjorde han det? Det gjorde han. Og jeg sagde min tur. Darnis, film. Hold kamera. Hold det stille. Ikke tage hånden på næsen. Skal jeg holde foran bolden, eller hvad? Jeg tager den bare der omkring. Der er så mange, både kan se bolden og målet. Og Mathias, han brænder. Jeg lyt for ham. Jeg sparkede ned i mudder. Så kan noget røv. Om lidt er vi tilbage med Darnis på mål. Nu er vi tilbage med Victor på mål. Vi har Kjellar Navas fra Real Madrid. Og Victor, skyder! Darnis tager den. Min tur til at skyde. Vi er tilbage om lidt med mig, der skyder. Min tur til at skyde. Gør, du kan høre, om du er selv i min fod! Nu. Og det var så det for i dag. Vi ses igen i morgen med noget meget lignende. Og lad os se, om vi faktisk kan få en vinder i morgen så. Goodbye.